Ja, hej, så er der lige en lille update for mit akvatorie. Jeg har lige fodret med Artemia, og lige snart jeg gør det, så kommer de små simpelthen ud. De lugter det med det samme, og hvad hedder det, er egentlig hurtigt til at finde maden. De andre fisk kan selvfølgelig også på, maler og hvad det ellers er. Så jeg fodrer med Artemia, jeg fodrer med røde myg, jeg fodrer med mysis og ja, en lang række andre frostfoder, som alle sammen bliver spist med stor iver. Det jeg godt kan lide ved de her, hvad hedder det, de skildpadder jeg har her, det er at de, man kan se hernede, der er, de er ikke sådan, de svømmer foran glasset hele tiden og banker imod og fuldstændig ser stresset ud eller noget. De bruger egentlig det her terrarie sådan, som man egentlig havde ønsket sig, at gå ind og ligge sig inde imellem planterne og komme ud, når der er noget mad, og sådan undersøger tingene. Og det synes jeg er fedt, i stedet for at det bare tonser rundt foran glasset, hvilket er sådan har man lidt på samme måde, når man har akvariefisk. Man gider ikke at se på det, men det rareste andet med, at de bruger det. Man føler, at de falder godt til. De her algekugler her, dem skubber de rundt med, og noget af fodret sidder fast på det, så. Og nu har det været lidt uheldigt, at der er kommet lidt mad ned her ved det her hoved, men det skal nu nok blive spist af de forskellige, så det, derfor er en god idé at have forskellige små og andre fisk, der kan komme ind i de revner og sprækker og tage noget af det foder. Selve min løsning herover med mit vand, der har jeg lavet lidt om på det siden det første, fordi at jeg har måttet sætte en lidt større pumpe i. Stadig en lille pumpe, der kører en 420 liter i timen. Og det gjorde, at strålingen kom til at stå lidt for langt ud, så jeg måtte sætte sådan en bøjning på, som sådan nærmest presser vandet ned over, så jeg ikke har det der i plasken. Men jeg synes ikke, det er blevet dårligere. Det presser selvfølgelig vandet fint et sted henover her, og holder overfladen fri for sådan en hinde. Så det fungerer godt. Planterne, ja, vi taler jo sådan set, altså jeg synes simpelthen, det er utroligt, hvor hurtigt de kan vokse. Især den store plante her, den vælter simpelthen op med blade hele tiden. Og jeg skal nok lige passe lidt på, at de ikke går op og rammer lyset, så nogle gange må jeg klippe lidt ned. Min åkande herinde, sådan, eller hvad det nu, kunne minde lidt om det, den er begyndt at sende blade afsted, men det tager lidt tid, inden den sådan ordentligt får fat. Anubias, de små anubias, de bliver altså, dem bider de lidt i en gang imellem og guffer nogle af bladene. Hvorimod de store anubias, dem, det går meget bedre, de holder, altså moderplanterne, de er egentlig. Når jeg kigger heroppe på filteret, så kan man se, at der er lidt skum hernede. Det er selvfølgelig, har bekymret mig lidt, men jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har brugt sådan et specielt middel til at sætte bakterier og sådan noget i gang. Men jeg har målt vandet, og der er ikke nogen problemer med hverken det ene eller det andet, så det undrer mig noget. Men jeg har ikke tænkt mig at gøre ret meget andet ved det. Så nu får vi se, jeg skifter mit vand, og så kan jeg tage noget af det af, når jeg gør det. Herovre der har jeg ændret lidt på filteret, fordi jeg netop har to stort set ens filter her. Det ene det er med kul. I kan se herovre, der har jeg en svamp i, og der er så du kan simpelthen selv åbne de her filter, du køber et Tetris, og så kommer aktiv kul i. Så får du mere kul i, og det er også egentlig billigere på den måde. Man tager bare plastikstykket af for oven og åbner posen og hælder fint aktiv kul i. Selve det herovre, det er lavet som sådan en lille biologisk. Det er simpelthen fyldt op med de her, som I kan se. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem, men altså, de skulle have en god effekt. Så, men ellers så har jeg faktisk tænkt mig at bare køre det, som det er. Jeg har selvfølgelig haft nogle overvejelser på at sætte en spandepumpe på, fordi det kan man jo ikke lade være med, når man bruger det på sine akvarier. Men jeg har talt med flere omkring det her med,
hele her rum over, det er simpelthen fyldt med filtervat. Og det filtervat, der ligger herinde i, det er jo, han har sagt, jo mere beskidt det bliver, jo bedre. Og jeg ved godt, at vi har sådan en holdning til det, at det er sådan et gammeldags måde, og det dur ikke, men når man går tilbage i tiden, så har det jo været ofte den eneste løsning, man havde, og det, jeg har oplevet med filtervat, det er egentlig, at man får utroligt klart vand, og jo, altså, det kan ligge i flere år, og det bliver bare bedre og bedre. Og så kan man jo være uenig i den påstand, men det er i hvert fald den oplevelse, jeg har. Så har jeg så snakket med nogle folk, som har både opdrettet rigtig mange fisk osv., og så gået sådan dem lidt på klingen og spurgt, hvad de bruger af filtermaterialer, og så har de bare sagt, jamen det er ganske enkelt bare filtervat, vi har brugt. Og det, nogle af dem har simpelthen haft det til at ligge i 5 år, og det var møg beskidt, og det fungerede. Altså ikke i en spandepumpe, vel at mærke, men ligesom her, hvor det bare ligger inde i det her kammer, og jeg ved ikke, om jeg kan komme om og vise det heromme, men man kan se her, det ligger simpelthen bare filtervat inde i det her store rum, hvor pumpen står nede i, og så er det faktisk den måde, det kommer til at køre på. Så det prøver jeg, og så kan jeg altid, hvis målingerne skulle begynde at se meget anderledes ud, så kan jeg lave om på det, men så har jeg en spandepumpe, der er kørt ind, og det hele, jeg kan sætte på. Men nu prøver vi bare at lade det være. Vi må gå ned og kigge lidt her igen, så vi kan se. Altså, det er jo ikke fordi, jeg sparer på fodret eller noget. Det kan man vist roligt sige, men altså, der er ikke noget problem med det. Nå. Altså, han ligger dernede og spiser og skubber det til det hele. Eller hun ligger dernede. Vi har stadig ikke givet dem navn ud over, vi bare kalder dem Ying og Yang, og vi aner ikke, hvem der er hvem, men altså, det ender jo nok med, at vi giver dem et eller andet navn sådan rigtigt, når den tid kommer. Jeg er sådan lidt på jagt efter nogle, altså et par stykker mere, det kunne jeg godt tænke mig. Og jeg har været meget på nettet og kigge efter forskellige, og mange af dem er jo, jeg kan se på mange af dem, at de er, hvad hedder det, der findes nogle utroligt flotte eksemplarer eller arter, men mange af dem er sikkert fredet og utroligt svære at få fat på. Men jeg arbejder i hvert fald på sagen, og har da lyst til at udvide det lidt. Så, men det kører, og ja, I må undskylde videoen, men det er bare min iPhone, jeg bruger til at filme det. Det er så dejligt let at filme, og så smide det ud på nettet bagefter. Det er super let. Og der kan vi se nu, han er oppe og guf. Sådan. Skal jeg også have det luft. Men det store trives det hele, så det er jo alt for nu. Hej med jer.